Så meget, så øh, Søren Pind skrev, til lykke til Pelle Dragsted. Og, det og så er ikke... der jo noget med, hvem der får lov til at eje de her møller, ikke? Ja, det har været noget af et slagsmål, fordi der er vi jo ret optaget af i enhedslisten, at man ikke bare skal sige, værsgo øh, alle mulige private virksomheder. Her kan I bare komme og rejse en masse vind og, og, og score kassen på det. Det er sådan set for os at se et fælles gode. Mm. Vores fælles natur, det er øh, fælles infrastruktur, Øh, at man skal, man skal eje sådan noget i fællesskab. Så derfor har vi faktisk fået et, et statsligt medejerskab på 20 af de her møller. Fedt. Den fælles vind. Det er en fælles vind så meget, så som Pind skrev, til lykke til Pelle Dragsted, og det gjorde mig glad. <laughs> ja, et tweet har jeg faktisk foran mig lige her. Nå, ja. Statsligt medejerskab af vindmøller. Ja, ja. En stor dag for Pelle Dragsted. Det var en stor dag for Pelle Dragsted. Vores finansordfører og en mand, som jo nærmest har skrevet en bog om det her, nemlig at øh, at vi skal eje flere ting i fællesskab. Mm. Det, det er fedt.